Goddag alle sammen, og velkommen til en lidt kort episode af off Season. Jeg tror, det er episode 11, vi er på lige nu. Den her uge skal vi snakke lidt om Deloads, og jeg tænkte, at det ikke var super spændende at se en super lang video, hvor jeg bare snakker om det samme. Bare med Deload-træning. Så tænkte bare, at jeg vil snakke om selve begrebet Deloads. Den måde. Morgen og jeg kører dealers på lige nu i hvert fald, det er, at vi kører en, en fase. Den er cirka 6-8 uger, og så efter der, så kører vi en, en deload uge. Øhm, I starten, der gjorde vi det på den måde, at jeg sænkede alt min, øh, min vægt, jeg brugte med 10-15%. Så man kan sige, at volumen blev den samme, indtil den faldt bare en lille smule. Øhm, nu har vi sådan en lille øh, fundet ud af, at det virker bedre for mig, at jeg øh, man kan sige, halverer min volumen, men stadig har min arbejdssæt. Øhm, så der er intensiteten lige så høj, der rammer jeg stadig PR, for eksempel, øh, i stort set alle øvelser. Øh, jeg har bare færre sæt. Øh, jeg kan bedre lide den, den sidste, har jeg fundet ud af, fordi det, man kan sige, op til jeg skal op og træne på de dage, øh, der er jeg ikke ligesom mentalt klar, hvis jeg godt ved, at jeg skal op og løfte mindre vægt. Øh, så de uger, hvor jeg har haft de lort, hvor jeg skal øh, hvad det, sænke alt, jeg virkelig brugt med 10-15%, øh, i hvert fald i A, B og C-serien, øh, man kan sige de første store compound så har det været sådan lidt, ja, det er ikke så hårdt alligevel, jeg skal op og løfte meget lettere end jeg plejer, og så behøver jeg slet ikke være klar overhovedet. Men nu der skal jeg stadig være mental på, være klar til, at nu skal jeg op og stadig se, om jeg kan ramme en PR, rep PR, vægt PR, hvad det nu end er. Og det synes jeg har virket meget bedre. Ikke at der er noget galt, men andet jeg har bare fundet ud af, at det er, man kan sige, er, at det der virker bedst for mig. I kan jo selv prøve begge ting, det, man skal huske med en deload, det er, at man skal ikke gøre det for ofte, og man skal heller ikke gøre det med for lang tid imellem. Øh, man skal helst gerne komme øh, på forkant med, øh, med deloads. Det er også det, vi, øh, morgen og jeg gør lige nu. Øh, der er mange, der vil synes, at en, en deload være, det må være syvende, ja, syvende til ni, mellem syv til ni uger. Mellem en, en deload er, er meget kort tid, øh, og det vil jeg også synes førhen. Øh, men jeg har fundet ud af, at deloads også hjælper mig meget til at holde min intensitet og min... Øhm, man kan se hvor hårdt jeg kan træne op i duer, Hvor jeg faktisk træner øhm, Før i tiden kunne der sagtens gå 4 sagtens gå måneder Før jeg tænkte Nu kan det godt være at jeg lige skulle bruge en, en deal Eller en uge hvor jeg lige sænker min volume Eller et eller andet øhm, Og det kan godt Nu hvor jeg kigger tilbage på det Kan jeg godt se at det har smadret Ikke smadret Men gjort min træning i et Hvor jeg trænede øhm, dårligere Så jeg ikke kunne træne lige så hårdt Og det er jo ikke helt optimalt øhm, Så på den anden side man skal heller ikke gøre det for ofte, fordi i de uger, der har man et lave volumen, og der har man så ikke tendens til at opnå lige så meget hypotrofi. Så hvis man gør det alt for ofte, så ligger man sig i en, stor, i en for stor del af året i, i deload, og, og, man kan sige, skader sin, sin hvad kan man sige, chance, sin, ja, sin, hvor meget man kan opnå øh, hvor meget hypertrofi man kan opnå. Så, så for eksempel hvis man har en fase på fire uger og laver diet hver femte uge, øhm, det kan man for gøre, hvis en gentager er ret lav, og det er ligesom svært fra, øhm, det kan være fint, hvis man gerne vil opnå noget stykke, men man skal også passe på, at man ikke kan gøre det for ofte, for hvis man gjorde det, så lå man i en, i en deload en del af året, hvilket er rigtig, rigtig lang tid. Øhm, så måske del den lidt op, som nogle har nogle faser på 6-8 uger, så man ikke bruger for meget tid på, på deload. Så Øhm, så ja, man kan sige, at en deload går lidt ud på, at man sænker man enten sin volume, gennem sin generelle volume, eller man sænker sin uh, intensitet. Øhm, man kan sige, at, man skal bare, at kroppen skal kunne restituere bedre, end den kan i en normal træningsuge, øh, så man er klar til ugen efter at kunne give den lige så meget gas, eventuelt når man starter en ny fase eller ej, men i hvert fald så kroppen kan restituere en lille smule mere. Øhm, det tror jeg egentlig var det, der var ikke så meget mere at sige. Øhm, de kan være rigtig, rigtig gode, som i også er nødvendige, for klart de fleste hvis man gerne vil have en optimal træningsuge, Så man virkelig kan banke noget hård træning igennem Bror mand Så det var egentlig det Det har som sagt været en lidt kort episode Og hvis der er nogle øvelser Som i i næste uges video allerede har set Så er det fordi jeg ikke havde nok øvelser Til at følge den tid jeg snakkede Så hey Så kan I lige se to øvelser igen næste uge, men det går nok. Så jeg vil gerne sige mange tak fordi I som sig med. Der kommer en ny video her på lørdag, øhm, som er rigtig spændende. Jeg vil ikke rigtig sige mere, men øhm, den kan jeg glæde til. Den kommer på lørdag kl. 14, og så øhm, er jeg som sagt op i fitnessrådet til dem, der følger mig på jeg synes, at medier bliver med at sige det på, på Instagram. Øhm, så jeg har sagt op i Fitnessråd, og jeg starter startet som online coach igen, så hvis det er noget, I måske har tænkt over, at I gerne vil have mig som online coach. Så kan I sende en mail til Kilgårdfitness.gr. Det skulle gerne stå i description. Eller kan I hoppe ind på min, min hjemmeside Kilgfitness.com og udfylde min kontaktformular. Så tager vi lige en snak om uh, dig, dine mål, og så finder vi det, det bedste fløjte til uh, lige præcis dig. Så mange tak fordi I alle sammen er med. Hej hej. Let me break it down. I got a bad bitch trying to jump my bones in a booty round. Hey, you see my whips on fleek. Yeah, pink flames, pink fear. Baby is a treat. Yeah, of course, I'm eating all my.